der er ligesom et eller andet twist. Ja. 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 Jamen, der er ingen af dem, hvor der ikke er et eller andet, han vil fortælle jo. Man kan virkelig se men man kan sige lidt ligesom når ham der Ole Alberg, han laver bare Tintin. Damer, som man genkender sammen med Tintin. Ja, ja. Og Frank. Der står han. Han står her. Hej Frank. Frank er jo tysker og forstår ikke sindssygt meget dansk. Men han kan også engelsk. Og hvis nogen gerne vil tale med ham, så bare på jeres bedste skole, engelsk eller tysk, så vil han gerne svare på spørgsmål. Det er jo en udstilling, der klæder hinanden godt, synes jeg. Og vi har haft en kunstformidler fra Kunstmuseet til at lave et katalog. Der er to forsider. Der er Brian Saaby og der er Frank Paul. Og hun har lavet en lille indledning, som jeg synes binder dem rigtig godt sammen. Hun siger, det er det figurative, genkendelige, det legende og det uventede, der binder Brian Saabys og Frank Pauls kunstneriske universer sammen. Begge arbejder de med storytelling og tager deres scenarier afsæt i velkendte figurer. Brian Saabys rum er befolket med ikoniske helte og antihelte fra barndommens tv-serier, såsom Kai og Andrea eller Bamse og Kyllingen. Og hos Frank Paul, der genkender vi de små tabloer i de små tabloer fra dagligdagen, figurer, som er så naturtro og almindelige i både kropsholdning og påklædning, at man synes, man har set dem før. Men så får de lige et twist, og det velkendte opløses, når figurerne fanges i barokke situationer. Betragteren finder sig hos begge kunstnere transporteret over i et mærkeligt parallelt univers, hvor tingene ligesom bliver vendt på hovedet i gådefulde scenarier med både humor og kant. Saaby og Paul er begge kunstnere, hvis værker kræver tid, for intet er, hvad det ser ud til ved første øjekast. Derfor er det værker, man kan blive ved med at vende tilbage til i et forsøg på at afdække flere lag. Jeg har jo malet cirka lidt over 25 år, og har de sidste 9 år brugt de genkendelige figurer fra barndommen, som jeg har så valgt at tage over i en voksen verden, på godt og ondt, brugt med storytelling og budskaber. Og det har altid været sådan enormt vigtigt for mig, ligesom, og der skal være et budskab og en dybere mening. Det skal ikke bare være... Med første øjekast kan det virke banalt, at det er børnefigurer, men der er en mening med galskaben. Men det hele startede sådan set, som sagt, for 9 år siden, hvor jeg ved et tilfælde malede et billede, hvor de alle sammen var pensioneret, og der er nogen, der har taget billetten. DR lå i ruiner, og de er nogen, der havde fået børn sammen, kloner, det var noget værre noget. Og så fik jeg sådan et halvt år efter, bliver ved med at få mails fra kunder og gallerister osv., om der kom mere, og hvad er det for noget. Og så tænkte jeg, jamen, så må jo være et eller andet om det. Og så snakkede jeg med en gallerist, Charlotte Lund, og så blev vi så enige om, at vi skulle lave en soludstilling med 12 billeder. Og de var så alle sammen solgt, inden jeg nåede til finansieringen. Jeg er for et par år siden med en psykolog og en podcast, og han ligesom gik lidt dybere ind i, hvorfor er det, hvad er det de her figurer, hvorfor er det netop de her figurer, jeg bruger dem. Og han sagde noget meget tankevækkende, som jeg ikke havde tænkt over, det var det der, at det har noget nostalgi over sig. Vi har alle sammen en forbindelse op i hovedet med barndommen. Ligesom når man ser en ternet du, rød du med ternet på, så tænker man straks, at mormor skulle lige have hus eller et eller andet. Det forbinder i hvert fald noget op i hjernen. Og det samme gør de her figurer med nostalgi for barndommen. Og ved siden af den nostalgi op i hjernen her, der ligger noget, der hedder lykke. Jeg ved ikke, om I kender det. Men når man har nostalgien og lykken går sammen, så faktisk sagde han, at det går ind og giver en lykkelig, når man reflekterer til sin fortid. Til sin barndom, ikke? Så det er ligesom, det giver en lykkefølelse af at vende tilbage til dem, og så bruge dem i en anden kontekst, en anden voksenverden.